det samme punkt, det er også der, hvor du er. Skolen her, det giver os det høje faglige niveau, så vi ligesom får vores teorier lært ind og ud, og det bliver vi jo super kloge af. De veksler meget mellem tavleundervisning og praktiske ting, hvor vi skal ud og lave noget. Der er hjertestop. Jeg kalder alarm. Det giver super god mening, for det er jo sådan en prøve på den hverdag, man skal ud i. Så glemmer jeg hurtigt, at det er en dukke, altså. Så kigger jeg op på skærmen og ser, er han levende, eller hvordan har han det? Her er du sikret en praktikplads, når du starter, og det er du ikke på mange andre uddannelser. Så på den måde så er det ikke noget, du er nødt til at springe fra midt i det hele, hvis du ikke har en praktikplads. Så det er super godt. Det, der er specielt her ved de uddannelser, der er her, det er netop, at du er ansat ved kommunen i den virksomhed, som du nu engang skal ud og arbejde i. Så det vil faktisk sige, at i stedet for SU, så får du elevløn. Hvis det er nogen, der ligesom har taget en uddannelse og så gerne vil søge videre, så er det rigtig vigtigt, at lønnen den er forholdsvis god. Her i midten, der ser I hjertet, som hedder KOR. Det gode ved denne skole, det er, at når vi er færdige, så har vi en hel række af alle mulige forskellige uddannelser, vi kan søge på bagefter.